Jette, du står og skuer ud over vidderne. Ja, jeg står og kigger på anlægget, hvor vores gonakor skal gå. Vi skal hente en flok i Knuthenborg Safari Park. Vi skal have 11 stykker det hele. En han og 10 hunder. Alle ved, hvordan en lama ser ud. Men hvem ved egentlig, hvad en gonakor er? Det ved vi i Givskud Zoo, for vi har heldigvis fået en hel lastbil fuld. Er du glad for din nye gonakor? Ja, det er jeg. Rigtig. Guanacoerne lever vildt i Sydamerika, men selvom de ikke har kørt så langt, skal de alligevel en måneds tid i karantæne, inden de lukkes ud på den jyske steppe. Det siger myndighederne. De har taget køreturen rigtig flot. Det hjælper også altid at være sammen med familien. Er vi klar? De løber ikke lige ud af mig. Nej. Prøver de rimelig, de vil sikkert slet ikke ud. Det er sig. Det er direktøren, der giver dyrlægen gode råd. Håber, det virker. Kom så, venner. Der findes 4 lamaarter. Guanaco, lama, vicuña og alpaca. Guanaco er stamfar til lama. Vicuña er stamfar til alpacaen. Dygtig. Det var han, der gik for os. I Givskud Zoo har vi nu guanaco, vicuña og alpaca. Og på spørgsmålet om, hvad gør I egentlig af al den dejlige uld, er svaret ingenting. En zoo er ikke en virksomhed, der må sælge ud af varerne. Med undtagelse naturligvis fra vores zooshop, der er der altid masser af bløde og varmsøde tøjdyr til salg. Det er godt. Se. Er der vand herinde? Ja, det er vandingsautomat. Det er godt med mad, hva'? Jo, det er utroligt, som de har holdt sig alle sammen i bilen, vil jeg sige. Nå, det skal sådan lave. Skal lige mærke, hver gang.